Jeg hørte klokkeslaget. Jeg vil gerne byde velkommen til den ugentlige spørgetime, og det er i dag, torsdag den 12. juli 2018. Og der var en, der spurgte mig, er der ikke noget om, der er kommet en ny bog? Jo, der er kommet en ny bog. Den 5. maj 2018 udgav Martinus Institut en ny bog med titlen Grand Cursus, det evige verdensbillede. Det er en bog på 460 sider. 460 sider. Og der er 76 symboler. Inte 77 symboler, utan 76 symboler. Og det var meget usædvanligt, at Martinus i 1955-56 afholdt et kæmpe kursusforløb. Han skrev om det i et kontaktbrev i 1955-55, og der skrev han, at han ville gennemgå hele verdensbilledet med alle dets principper og i alle detaljer fra A til Z. Og det bliver formentlig den eneste gang, han har ville gøre det. Og han ønskede, det skulle optages på bånd, for senere at blive overført til grammofonplader og i bogform. Og når den kommer ud i bogform, vil det lette studiekredsarbejdet meget, både i Danmark og i udlandet. Og mærkeligt nok, så har det altså varet 62 år, inden den kom ud i bogform. Men det skete altså den 5. i 5. 2018. Og det, der er så usædvanligt ved det, det er jo, at det er talesprog, og det er meget nemt at gå til. Og jeg har allerede fået mange reaktioner på bogen, at mange synes, det er så dejligt let at læse. Fordi når han taler, så er det enkle sætninger, og han taler direkte til publikum. Så jeg har hørt flere sige, at de har haft svært ved at læse de lange, komplekse sætninger i livets bog, men de har meget nemt ved at læse de her relativt korte sætninger. Og det synes jeg også er fantastisk at have sådan en kursusbog, hvor man får hele verdensbilledet, og ikke mindre end 76 symboler. Så det kan da også anbefales som introduktionsbog, og jeg har hørt både her i området her omkring Klint og Nykøbing Sjælland inde i København, er der nogen, der har været hurtigt ude af startblokkene og lavet studiekredse allerede her til efteråret i Grand Cursus. Han kaldte kursus for det evige verdensbillede i 55-56. Men så i 1963 så udgav han første symbolbog. Den havde netop titlen Det evige verdensbillede. Og næste år i 64 kom anden symbolbog, så kom de hen ad vejen. Så kan man jo ikke rigtig kalde det det tredje verdensbillede. Nå, hvad er det, det hedder? Nej. Han kaldte sine symbolbøger for det evige verdensbillede. Men før han skrev dem, kaldte han faktisk det her kursus for det evige verdensbillede. Så ville det jo blive forvirring, det evige verdensbillede. Er det symbolbøgerne, eller er det noget andet? Men så havde han i et brev til en islandsk oversætter, Vigni Andresen, også kaldt det for Grand Cursus. Altså et stort kursus. Og jeg kan godt forestille mig, at når Martinus han bliver kendt meget engang, så vil man også omtale ham som en grand danois. En stor dansker.